nogle gode timer her ude i går. Sidste stop. Hurtigt kigge ud i haven. Kæmpe stor dejlig pool, som vi faktisk ikke har byttet af. Men smukt ser det ud. Og nede bag i haven er der alverdens køkkenting og fedt. Ja. Og det er godt, du siger det godt, vi er her, fordi ellers så vil Hansen få alle mad, vi spiser. Så alt i alt et luksushjem. Det har været rigtig dejligt at være her. Vi er meget taknemmelige for, at de har taget så godt imod os. Og vi har fået alt det, vi drømte om og lidt til. Ja. Så det er bare fantastisk. Og så er 3 gutter på hver. Ja. Ja, det er det, vi har fået på. Bogstaveligt talt. Vi har også fået en masse gode, alvorlige snakke. Ja. Det har været rigtig, rigtig godt. Og ja, det har været utroligt godt.